Nå. Så er det sgu vist blevet tid til en omgang Doom igen, efter snart en måned. Så velkommen til det 9. afsnit, og inden for numerologi, så er det jo det er jo Mars. Så det passer jo meget godt. 9. afsnit på Mars, så let's do it. Så kan vi se, om vi kan få det afsluttet. Så kan vi snart have nogle andre projekter end bare Doom. Sådan. Jeg vil godt have det, at den her... Når man ser ind på uploads ind på min YouTube-kanal, at man ligesom får det i rækkefølge, så det bliver sådan afsnit med Doom, Noita, afsnit med Doom, og så et eller andet snot, ikke også? Vi kan lige så godt slippe lidt på speederen, ikke også? Med alle de uploads, og så bare... Det kunne godt se lidt pænt ud, ikke også? Så. Nå. Nå. Ingen øl i dag. Så ikke nogen rant, højst sandsynligt. Det er bare kaffe og vand. Husk at drikke vand. Hydro homies. Okay. Vi kan lige så godt quick save. For god ordens skyld. Shotgun blast. Jeg skal lige huske alle de her taster her. Sjovt nok. Jeg så faktisk nogle af de her gamle afsnit. Så de tre første afsnit eller sådan noget. I går aftes. Det er sjovt, selvom det er optagelsen af fra i år, så føles det stadigvæk sådan nostalgisk på en måde, hvis du tror, jeg mener. Altså, selvom det er fra 2022, så... Shit, the fuck er det her? Nej! Hvad er det her? Jeg har ikke været herovre før, så... Nej. Men det vil sige, du var bare... Der skal ikke meget til, før noget bliver nostalgisk. Så det er godt nok lige at lave nogle foroptagelser. Ja, sygt. Nå, der er mange, der siger, at Doom 3's version af helvede er en af de pæneste, eller man skal kalde det, bedst lavet. Så jeg har da nogle okay høje forventninger. Ja, det er godt map design. Hvad har jeg egentlig? Jeg skal ud 60 til den. 20 til den. Kommer der så en Baron of Hell hjemme? Ja. Oh god, der er to. Fuck af, mand. Lorteunger. Nej, der er lorteunge. Nej! Nej! Det overgår jeg ikke. Har jeg nok skud til det her pis? Åh. Oh. Er du fandme for grim? Ah. Fuck, hvor griner den, mand. Hvad er chancen, at man får dem til infight? Man. Det kan godt være, at vi skal prøve det. Kom her, svin. Shit. Lort. Den har sgu mere liv, end jeg regnede med. Fuck det. Tag den der, mand. Medkit. Oh, shit. Er der mere loot? Jeg tror sgu ikke, der er. Jo, den der. Det er uhyggeligt, men der er en god varme herinde, om ikke andet. Har der mere? Nej, ikke dem, ikke fucking dem, mand. Nej, det overgår jeg ikke, det der. Fucking Lost Souls. Nej. Nej, det er ikke godt, det her.
det er ikke godt det her. Nej, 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 nej. Nej! Fuck. Okay, tag lige en tår kaffe, så nu slapper jeg fandme lige af. Det er en god kop kaffe. Den er i hvert fald ikke ond kop kaffe. Hvor bliver jeg af? Hvor skal jeg trick dig? Er det triggeren? Hvor har den anden trigger? Hvor dør der? Okay, så prøver vi. Ej, det kommer derfra, det kommer derfra. Det er fuldstændig taget med bare røv, mand. Åh, det er skide jeg på det her. Fuck Lost Stones. Jeg hader dem. Det går ikke det her. Men vi saver alligevel. Nej, nej, nej. Dordunge. Kræfter dem så fed. Det er jo sindssygt det her. Hvad fanden er det, jeg tænkte sig, at jeg skulle gøre? Så er den der lukket. Det er sgu da meget fedt. Det var faktisk god taktik. Okay, kom her, fed svin. Nej, okay, okay, okay. Prioriteter. Helvede i satan. Nej, nej, nej. Okay, der er fandme ikke meget plads at lege med. Fuck, hvor er der nede, mand? Åh, for helvede, og så er den åben igen. Nej, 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 nej. Fuck, det sejler det her. Har jeg fucket den fuldstændig op nu? Og her er der ikke en skid, det er bare en fælde. Satan, mand. Gå væk fra satan! Okay, vi gemmer, vi gemmer. Håber på det bedste. Det er muligt, at det her. Lol, lol, jeg skal fandme... Nej, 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 nej. Få din grimme dreng væk med snot væk, mand. Tror du, det er sgu ikke en sutteflaske? Ej, tror du, det var nemt, eller? Fuck. Kommer også lige en pinky. Gør du for fanden, ikke? Åh, bliver ja, hvad siger du så, mand? Bare puske af hovederne. Okay. Lige være sikker på, at der ikke var noget, vi havde glemt. Ej, ej, jeg er ikke engang almindelig i lommelygte. Damn. Gisp, hvad var det? Det var plasma. Gudskelov. Ja, den er dig og din mor. Svæver om og shaller. Ja. Og kom. Oh, shit. Okay, så er der lige noget berserker der. Højst sandsynligt.
spørgsmål, om vi skal trick nogen først. Stunks. Okay. Okay. Ah, et slag, mand. Så er den færdig. Kæft, han er ynglig. Så. Så er der ikke mere gods i den. Rockets. Got the rocket. Ikke noget loot. Mere roll neat. Så vi har fået skud til en bazooka, men vi har ikke set nogen bazooka. Det er dårligt game design. Måske det være en. Hvor fanden skal jeg egentlig hen? Det er bare et bål, det er ikke en teleporter. Nå, der skulle pille af her, og der var raketten. Og hvad siger han så? Garlic. E-mails. Okay. Så tog de på skovtur. Goddammit, hvad fanden var det? Er det dig? Jesus, man. Den tog. Goddammit. Så lukker den lige der. Nej. For fanden, mand. Kan jeg sgu godt hilse ham og sige, at han får sgu den der. Der er kraftedme to, selvfølgelig. Det er ligesom to biskopper i et spil skak. Okay. Shit, man. Nope.
tilbage. Kunne det være muligt at hoppe derop? Nej! Kunne man ikke? Glem det. Men der var så meget guld. Godt. Pys! Nej! Okay. Så burde det fandme også være muligt at få det der. Fuck det der. Fuck det der. Glem det. Nå, ja, det er også rigtigt. Hvad så? Gokkejern. Hvad fanden var det? Oh shit, mand. Fuck det. Lige skrevet. Hvad kan han så gøre? Det fæles. Okay. Det var næsten for nederen. Det skider jeg sgu på. Vi skal godt spare på det der HP der. Det kan vi fandme gøre bedre. Oh, fuck mig, mand. Man kan jo ikke se en skid, mand. Okay, hvad havde det så tænkt sig? At vi skulle hoppe derned, eller hvad? Okay. And then? Hvad var det? Skal du for fanden ned igen? This is the way. Do you know the way? Du skal ikke give mig hovedet. Sådan er det. Så kan man gå ned af her. Nej. Hvor er I henne? Nå, det er bare for at trick mig. De kender mit værste frygt. Hold. Svans.
er det, det er sgu minigun time. Det kan være da, min bror den måde. Nu er den været for dårlig hele kampagnen på den her nu. Åh, dit store lukken. Det gik sgu lige uden at miste liv, mand. Nej! Grimme svin, mand. Fandme altid dem. Arh, for helvede. Ja, det sidste skud var der. Ej, det er sgu så hørt, det her. Ah, skal vi danse? Åh, oh, shit. Stor lokum igen. Nej! Ah, det er med to. Nej, nej, der er tre! Nej. Lorte unge. I send you back to Jesus. Børn er dumme grimme. Nej, den havde ikke kvæst ud. Dammit. Åh, for helvede. Fint skud til den. Nej. Ja, sig det så, mand. Du får lige PP-gun. Det er jo forfærdeligt. Jeg har jo snart ikke en ammunition til det her. Hvad tog det? 25 skud eller hvad? Oh. Nej, der er sgu ingenting. Endnu en manco boss. Det håber jeg fandme ikke.
proces. Oh. Forkert knap. Oh shit, man. Åh, for helvede. Fucking skeleton. Det her, det går slet ikke, det her. Jeg har jo snart kun håndpistol. Satan, mand. Nej. Nej, for helvede. Okay. Jeg tror, vi bliver nødt til at flygte her. Nej, ej, for helvede, mand. Hvad gør vi? Hvad er du for kraft, den motorsaven, mand? Kan du se det? Nej, okay. Glem det. Okay, okay, okay. Vi skal have lidt mere plads. Okay. Jeg ved det ikke. Vi kan lige tænke nu. Og så kommer der kraftedme en til, mand. Det er jo sygt. Hvad er det for et helvede, det her? Det er jo en skandale, det her, med så lidt ammo. Kan du ikke se, jeg er en desperat mand? Hallo, hammer, hallo. Kan de lave noget infighting? Oh, det gjorde de fandme også. Nice. Det er lige til at gemme på. Ah. Nu må vi slet ikke komme herind. Godt nu. Så er det fandme nu. Fuck af, fuck af. Yes, Christmas for bad guys. Hold okay. Nå, men så er det boss battle, og så er vi færdige. Right. Jeg skal skyde dem eller noget. Okay.
er jo ikke helt sikkert, men det kan godt være, man skal nok give der flyvende tingester først. Som helst. Ja, hvad synes du så? Fuck af, man! Okay. Skal det nytte? Åh, for helvede. Okay. Er det sådan noget, hvor man skal skyde på den der lysende ting, eller hvad fuck skal man? Nej, hold op med det der! Okay, jamen det var jo meget rigtigt, den her. Pokkers, det er sjov, mand. Dø da for helvede. Hold svag pis. Så har vi ingen flere skulde. Godt gået, Daniel. Det er lige før, vi skal lave en genstart. Det er da helt åndssvagt. Jeg tror faktisk ikke engang, det er løgn. Hvad fanden skal jeg gøre med bare en raket, mand? Flot. Kraftedeme flot, Daniel. Okay, nu skal jeg bare ramme alle skud. Okay. Ja, GG. Jeg skulle fandme aldrig have gjort det her. Jeg skulle aldrig have gjort. Jeg skulle have lavet den safe, inden vi gik herind. Og satan da. Kæmpe fjols, mand. Kom her rundt som en hovedløs kylling. Helvede. Hvad fanden havde I tænkt jer? Ja, nu tager du bare motorsaver.
lave til grin, der er. Okay, ved du hvad? Jeg giver ikke en fuck. Give all. Godt nok. Nej. Hvad fanden hedder den nu? Din mor, mand. Okay, det skal vi lige. Det skider jeg på. Vi cheater. Så lige. Åh, bliver. Og det gav så ingenting. Hvor fanden bliver de af? Sådan der. Hvad vil I så gøre? Jeg vil lige sidde og tænke. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad fanden den hedder. Åndssvage pis. Det er fandme hårdt med det der demens der. Er det bare give ammo? Give ammo? Ja, for helvede. Så kan de fandme lære det. Det skider jeg sgu på. Nu snyder vi kraftedeme. Vi spiller trods alt også på en modded version, så... Jo, hvis det lige skal være sandt. Eller hvad fanden hedder det nu? Kan vi godt lige fjerne... Godt mod igen! Jeg er ikke kommet for at danse, mand. Nå, for helvede. Dumt, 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 dumt. Nå. Okay, der for helvede snart. Machine gun. Jeg ved, den skal være. Yes. Og så får vi en soul tube. Vi skulle lige have den første screenshot. Så bliver den sgu lidt sær. Så kan jeg bare lige sidde og tænke over vores liv og vores valg men i mellemtiden. Sådan der. Det tog ikke så lang tid. Skal lige. Er det øjne eller noget? Hvad fanden er det? Destroying evil gives us life and makes us stronger. Unleash
Næste bane. Nice. Nå. Så kommer vi tilbage igen. Det er sgu også rigtigt. Kommer vi frem og så tilbage igen. Vi skal jo nok bossen. I helvede. Så. Delta Complex. Ja. Husk at drikke vand. You are too late. Hell no longer needs that portal to enter this world. The invasion you saw was only the first wave. The Hellgate is capable of sending millions of my children into... Og så har man mistet alle sine våben, og så har man kun Shieldcube. Nice. And with their ships, we will bring this hell to Earth. This hell... Yeah. Jeg savner min lommelygte. Oh, for helvede, mand. Jeg trykker hele tiden på kontrol, fordi jeg gerne vil dukke mig. Det er C i stedet for, ikke kontrol. For pulet nu. Hell no longer needs that portal to enter this world. The invasion you saw was only the first wave. Der var lommelygten. Oh. Vi kan hvad som helst nu. Ingen kan stoppe os nu. Jeg har godt i hjernen. Og granater. Og clips. Fuck, var det klamt placeret, det der. Hvad fanden? Okay. Det er bare så fucking nederen med de der chaingunner. De kan bare skyde med det samme. Hvor jeg derimod har lidt som nødt til varme den op, eller hvad man skal kalde det. Don't kill me, I'm children. Okay, du skulle ligesom skulle dræbe den. Den kan jo kraftedeme med at dræbe hvad som helst, mand. Fanden var det for noget pis. Okay. Måske tog den der lidt liv, men det er stemt ikke. Det var godt nok, drenge. Det var anti-klimax. Fuck nu af. Fuck, du er klam, mand. Ja, lige præcis. Sådan skulle det gøre, så ikke det der andet pis der. Vi tager lige en kig herover først. Og lad det omvendt. Det var lidt til at vide. Ja, det var godt nok. Hvor fanden skulle den hen? Det skulle være mening. Tag dem alle sammen. Typisk. Så er der flere. Okay, jeg har også håndgranater. Nej, men da for helvede, man. Det er jo knap nok smeltet, det der.
Du kan fandme se smeltet metal inde i Noita. Det er fandme noget, der dræber. Ja, der er sko. And then... Var det bare en fælde? Og sti? Eller... Ja. Stakkels pigebørn. Du skulle nok have taget nogle bedre valg i dit liv. Ja, ligesom ham der. Stakkels stort. Hvad er du så? Unmortal! Eller immoral, jeg ved sgu ikke. Hvad skal jeg kalde ham? Der er låst. Right. Shotgun. Vi fik shotgun. Oh, nej, og så trykker jeg kraften på kontrol igen. Anyway, der har været det her Steam. Hvor de fucking granater henne? Og så er de døde. Så 6 granater. Okay. Det jeg var ved at sige, det var, der var det der Steam. Jeg ved ikke, forsommer demo festival, som jeg sørger også. Så jeg prøvede en masse demo af. Og Silaco, som er sådan lavt med GC Doom engine. Og det minder meget om Fear. Det er faktisk også skide godt. Altså det er ret utroligt, hvad de er. I vil kunne formå at lave noget grafik, altså der er jo fandme næsten ray tracing og alt muligt pisse, ikke også? I GZ Doom Engine, altså det... Hatten af for det, ikke også? Og så prøver jeg også en anden spil, der minder lidt om det, altså minder lidt om Fear. Det var et spil, der hedder Trepang 2. Hvor man ligesom, man kan skyde i slow motion, og man kan kamuflere sig selv. Det er så lidt en blanding af Fear og Crisis. Sådan, man er lidt overpowered, men så er der også bare masser af legesoldater efter en, ikke også? Og du kan bare have... dual-welding håndpistoler og shotguns og dual-welding SMG og sådan noget, ikke også? Og så hopper du og sparker og slider og alt muligt pisse, ikke også? Det er faktisk ret frækt. Så det, jeg overvejer lidt, lige snart vi er færdige med det her Doom, ikke også? Så kan vi godt lige tage et spil af det. Lige for at vise det. Det er rimelig stonks. Så jeg tror faktisk, der er ligesom været meget snak om, at for... Ja, hvad siger du så, man? Og ham der også. Åh, helvede. Ja. Hvad fanden kom jeg fra, man? Korttidsudkommelse. Nej, men vi skal i hvert fald kigge på nogle sjove spil, i hvert fald. Det er ret nice. Men det var fandme også meget lort, det kan jeg godt huske at sige, mand. Altså det er jo knap nok en demo, det er sådan pre-alpha. Pre-pre-alpha. Og virkelig dårlig performance. Altså der må også være noget om snakken det der med, at om det er lavet i Unity, eller om det er lavet i Unreal Engine. Det har sgu også noget at sige. Fordi der er også et spil, der hed Metal Hellsinger, eller hvad er omvendt? Hell Metal Singer. Jeg havde 30 FPS, så det var sgu ikke særlig sjovt. Med så lav performance. Og det var op på det laveste grafik på nær pixelering. For helvede. Hvad den er? Nej, den er så nederen. Okay. Jeg skal have fandme flægter. Hvordan det var? Ah, skal du bonus? Stones and bones. Ingen loot. Okay. Så må der jo være en til.
Kan jeg huske det her? Det var den mærkelige elevator, som jeg ikke gad at køre op, mand. Den gør det samme. Okay, den lavede en bump, men den kom op. Det var lidt sjovt. Wow. Jeg var sgu lige ved at få en traume der. Oh, det er sgu da ham der, ikke Betruger. Herr Swan. The Black Swan. Men så må der også være en tank, vi ikke har set endnu. Eller? Du hedder Elliot. On your own. Sarge is gone. They've got to him. I don't know how long he's been working against us. He's no longer human. Campbell went after him. He's got to be stopped. The hell is breaking through in the caverns. If that portal isn't closed before those ships arrive, Earth be destroyed. Earth. That's what they've always wanted. They were there once. Lost it in the dawn of time. Now it's so close. They can taste it. It's up to you now. Jeg tror bare, det er blod i munden, du kan smage. Good luck. Så sej kan han blive heller ikke. I'm too beat up. I'll slow you down. Kom, slår. Okay, er det toilettet? Yikes. Hvad der er låst? Hold. Okay. Så? Der er jo ikke en skid her. Skal jeg trykke på noget? Sådan der. Hvad fanden? Nej! Troede lige, hvor hurtigt og smart der var jeg sgu ikke. Okay. På den måde. Okay, hvad gør vi? Vi bruger bare den der med det samme. Er der mere? Er du omskåret mig? Nå, så er det lige tv-oversigt. Det er også rigtigt. Ja, og på tv. Jeg var jo til det der inde i Westjylland. Over i Ringkøbing Rådhus. Og så var jeg til Midtvest forbi jo. Altså, det var sgu meget hyggeligt. På den noget med noget 3-års jubilæum. Så... Anyway. Så hvis man skal sige lidt en kritik omkring det der TV Midtvest, så er det sådan lidt... De interviewer måske så, det ved jeg ikke, 3-5 personer, ikke også? Og så når det så ikke kommer i fjernsyn, så er det bare sådan 20 sekunder i alt. Og sådan lidt, okay. Hvorfor lige spille folks tid? Altså, vi sidder og skulle lige snakke og hygge os, ikke også? Og så skal vi stå der og lege medieluder. Tænk verdens nytte. Så det er bare min holdning.
Så hvis man endelig skal optage folk, så skal man lige så godt uploade det. Nej! Helvede, mand. De er så agile. Agile. Agile process. Hvad skal vi have flækker med? Nej, ikke den. Ingen granater. Heller ikke den. Nå. Men så må det være shotgun. Nej. Værsgo, mand. Jeg har lige fået noget liv der. Kan man få noget kold cola? Nå, så kan vi få en ny CPU. Ny processor for Intel. Nå, central processing. Ja, yeah, whatever. Han lyder ikke til at være AMD-fan. Nej, det kan du kraftedeme regne med. Nej, det er sgu ikke. Det må man nøjes med det, man havde. Så skal han lege. Se mig, jeg er en traktor. Det er bare en tank den her gang. Nå. Oh, er der flere koder? God damn it. Ja, listen over koder, den har jeg sgu kølt ud for længst, fordi jeg tænkte på, jamen vi skal alligevel ned i helvede, så der er nok ikke noget at komme efter. Det kan jo være hvad som helst. Det må du sgu selv finde ud af. Der er sgu ikke tid til. For helvede. Der har vi ham der. Ham som ikke er skabsbøs, men en anden dimension bøs. Slortunge. Det kan ikke siges nok gange. Ja, okay. Det er også rigtigt. Sagde den da. Ja, det siger du. Okay. Hvor er det så andet henne? Er det dig? Ja. Jeg tror lige, det var Tony Blair eller et eller andet. Jeg må bukke. Så.
Er der noget, jeg kan trykke på? Nej, det er bare flavor text. Det hele, det er bare en stor flavor, det her. Der er ikke en skid herinde. Access code. Det er for meget. Hvor fanden skal jeg hen? Spørgsmålet, om jeg virkelig skal bruge den der PDF der, det må jo... Eller ikke PDF, PDA. Ham der Tony Blair, eller hvad fanden vi skal kalde ham. Lab security roll. This is the audio log for Tony Bates, Mars Security IT Division, September 25th, 2145. I spent the last 4 hours going through the code for the door systems here in central processing. And this is proving to be a real bitch of a glitch to work out. I've traced through every system I could think of, and access to Lab A continues to be problematic for the time being. All the regular access codes seem to be working fine, but the database will not allow access rights to be granted to new visitors. In the meantime, I'm adding a backdoor code into the systems for IT staff and the eggheads. So if they need access to Lab A while the systems are on the fritz, they can use the code 627 to bypass door security. End of log. Åh, slap af, mand! Der har vi ham igen, mand. Du er så dum, mand. Okay, okay, okay. Det var så dumt, mand. Okay, så fik jeg lavet liv nu. Altså, ej. Okay. All the regular access codes seem to be working fine. Okay, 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 okay. Database will not allow access rights to granted new visitors. Skal bare gøre klar med den der. In the meantime, I'm adding a backdoor code. Ja, tak, man. Jeg er fandme sæt dig på plads. Lol, ild. Så det. Så bliver du til en platformer i stedet for. Rabban. Det er forkert at dræbe børn i spil. Det er i hvert fald ikke børn. Det kan jeg godt lyst at sige. Det er her, vi kom fra. Se på bank. Det er der, det kan jeg godt lyst at sige. Nick. Glo på dig igen. Jeg vil ikke undervurdere de der lorte unge. Det er ligesom The Forest. Der er også nogle klamme børn. De kan også bare springe sådan 20 meter. Og sådan en lille krop. Oh, you got the rocket. Okay. Skal vi hoppe der? Nej, nej, det kunne man ikke. Det var en usynlig mur. Så vi skal nok tilbage igen. Må jeg skulle håbe. Nej, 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 du skal ikke kigge i den der nu. Nå,
Har vi sådan en nu? Så den kan fandme få den helt store. Hva? Det gik en sjold nok ikke klar, hva? Right. Så skal jeg nok herop nu. Bare lige, hvad hedder opgaven helt specifik? Find a placement door panel. Ah, okay, vi skal finde en dørpen i. Det var da rart at vide. De er fra gasværket. Elektricitet. Jeg er jo lige stille og rolig. Kigger godt efter. Var det her jeg kom fra? Nej, det var det vel ikke. Men det er faktisk utroligt, hvor få pinkies der egentlig er i det her spil i forhold til, til de originale. Der er det jo nærmest sådan næsten hvert rum, ikke også? Det her det er nærmest kun hvert administration. Altså der var ikke engang pinkies i, nede i helvede, ikke også? Jamen det er det. Man kan jo nakke en hel rum med monster bare med vaccinen der. Derfor jeg synes den er så fed. Det kan man nok også med shotgun, men stadigvæk. Bare spray and pray. For den er så tight. Der er ikke så meget spredning. Oj, nej. Det er sådan pinky. Ellers er det bare maskineri, det man gør. Det er bare ærgerligt, det der. Nå, men så skal du bare tilbage igen. Nice. I saw your twitch, you are, so... Som de ville sige, Killing Floor. Åh, for helvede. Dorte unge. Ja. Død ved dobbeltkølle. Spørgsmålet, om vi bare kan hoppe derned.
Okay. Det var sidste. Så er der sgu ikke mere machine gun. Mr. Bankerman. Ej, hvor er du klam. Fuck, hvor er det klamt lavet, det der. Fuck nu af, mand. Det der pre-fire bullshit. Wow, man. Det er ligesom at spille pinball eller et eller andet. Så skal vi den vej tilbage igen. Right. Oh shit, man. Nej, no, okay. Sådan. Jeg kan skrive her. Nå, det var da nemt. Nå. Så må der snart være tanktid. Altså hans køn, det er ikke mand eller kvinde, det er tank. Altså det... Det er sgu nogle sjove tider, vi er i. Det kan være hvad som helst. Det kan være en angrebshelikopter. Altså, alt er muligt. Sikke en tid at være i live. Så hvis du føler, du er en tank, så må du være en tank. Ingen loot. Ja. Så er der lige en machine gunner. Nej. Sådan. Main processing. Damn. Det tager sgu længere tid, end jeg regnede med. Jeg tænkte bare, jamen vi mangler sgu bare lige 20 minutter i helvede, så er vi færdige. Men det er jo også rigtigt, når der er tre bosser. De skal jo ligesom også snakkes. De skulle jo gerne have en bane for sig selv, ikke også? Nå, to skud til den. Flot. Vi kan godt bruge lidt plads med. Stor lukum. Åh, for helvede. Fuck, det var nederen. Fuck, det var nederen.
saten da. Nej. Kan du ikke? Ja, det vil være nok. Hvor er han nederen? Hvor er han nederen? Oh my god, han er nederen. Fuck. Okay. Kan jeg sgu nok for det pis der? Nå. Nej. Okay, kom nu. Fucking hitscanner. Men nej. Skide jeg skulle på, mand. Dør du kraftedme. Ja, hvad siger du så, man? Nope. Nej. For det hele med. Jeg skal ikke mere at komme efter. Det var sjovt. Det ved jeg sgu da ikke, men jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Helvede. Fucking kakodemon.
Okay. Ja, tag den, din vanfisk. Sko nakken færdig. Serverbank. Storage. Vi kan godt lige tage storage. Ja, det er lige præcis. Jeg har så taget næverne, men skider med det. Så var det sgu da lidt mere armor at snakke om. Skal jeg lege med skeleton? Okay. Helvede. Har vi så nogle clips den her gang? Ja, okay. Bedre end ingenting. Nu skrider vi. Jeg har en date med den der tank der. Bare tænk over de børn vi kan få. Doom guy er sådan en tank. Altså det er jo sådan et... Det Doom tank. Serverbank, var det ikke dig? Nej, det var for tidligt. Goddammit. Goddammit. Åh, for helvede. Glemte man jo at lave den der. Jeg tror, jeg skal ud og røre ved noget græs bagefter. Lige for at få pulsen nede. Ja, kun to edderkopper. Lol. Hvor skal den der? Ah. Okay, måske ikke alligevel. Måske ikke alligevel. Nej, nej, nej. Jeg troede, jeg var sej. Og Anders var sådan ikke. Fuck, man.
Okay. Fuck dig, mand. Ja, det skal være nok. Flere DVD'er, eller hvad? Ikke nu. Det er om BFG 9000. I can smell your fear. Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Det er lidt svært at frygte noget, men ikke ved noget. Eller noget. Jeg ved ikke. Skal jeg op af? Hvad fuck sker der? Jeg er forvirret. Devastating. Det kan vi godt lide. Okay. Ingen stiger. Er du en stige? Ligner bare noget, jeg skal op af. Eller så er det bare sådan en secret, eller hvad det hedder. Pas, okay. Skal vi ikke bare lige se, hvad opgaven hedder? Stop Sarge. Ja, okay. I don't get it. Det er sgu mørkt og koldt, det her. Ingen knapper. Der var lidt ammo. Hvad fanden havde de tænkt sig? Hvad er det her overhovedet? Jeg skal på en måde opad. Udravas. Forbandede pis. Kommer der snart nogle fjender, så jeg ved, at jeg er på rette spor? Okay. Så kan jeg vel hoppe herfra. Åh, bliver nice. Det var nice nok. Har vel lidt mere back up til plasmaen. Ja, okay. Sarge. Is problemet med det? Hvem mangler vi så? CPU, bank, storage, central processing. Jeg ved det sgu ikke. Er det dig? Nej. Det er der, vi kom fra. Så vi skal overfor, som er central processing. Det er jeg glad for at høre. Er der så også en lønforhold med? Med den nye autoritet? Nej, ikke? Nej, nu sidder den sgu op. Kokblokker maskinen. Stop det der. Ah, fuck it. Nå, er du det? Åh, der har den DVD. Jeg skal nok ikke snakke med jer igen, så... Hvis man ikke kan komme ind. Oh. Are you ready, bitches? Har vi jo hundet bazooka? Okay. Hvad sagde han da? Okay. Let's do it. Åh, shit, man. Han er jo sindssyg. Nej, og jeg er dum.
Så det. Det var sgu ikke for godt. Oh shit, man. That was damn easy. Hvad siger opgaven så? Bare sådan, for science, find the hell portal. Jeg skal til helvede igen, og så er vi færdige. Og det der, jeg kom fra, det var det sgu nok. Der. Side 3. Damn. Husk at drikke vand, ellers så dør jeg. Damn. Det bliver sgu en længere optagelse, end jeg regnede med. Jeg håber fandme ikke, jeg har for lidt plads. Det lader virkelig være surt, urt og dårlig gave. Så nu speedrunner vi. Hele tiden. Ja, et stort lokum. Ja, gå hjem og plukke, mand. Der er jeg også. Hva? Hvad var navnet? Bare Clarence. Ja, okay. Shit. Tag den, min valfisk. Okay, åbenbart ikke alligevel. Det kan godt blive farligt, den der. Yes, fuck det der. Jeg har ikke helt dagen på det der. Here's Sir Rogers. Ja, okay. Åh, for helvede. Jeg skal lige... Men man, jeg kan... Tag med maskingevær, pistol. Fuck. Okay. Bare push, gør jeg. Ah, hvor er du henne? Nakkeskyde. Puh.
fucking lortunger. Jeg må gætte, det er en lukket dør, som skal åbnes senere. Og så er du lukket. Du skal lukke for det varme vand. Nå, det er gukse. Kæmpe røvhul. Nej. Satan da mand. Nå. Jeg havde ikke sådan næsten 30 raketter lige før. Jeg havde virkelig brugt så mange. Vi tager lige en quick. Er der noget heroppe? Er der noget spændende? Åh, oh, shit. Skyder sgu på, man. Kom med. Vis. Ja. Kraftedeme, man. Var det godt eller skidt? Nej, det var det sgu nok ikke. Okay, bare lige for en god ordens skyld. Lad os lige... Hvor er det her, vi kom fra, eller hvad? Okay, jamen så er det rigtig nok. Det er fint. Alt går efter planen. Okay, lad os bare nok det store lokum først med den her. Lokum. Tøj. Casa de Baño. Åh, satan da. Nej, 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 nej. Det er sgu nok den samme dør. Goes into detail on the invading force and indicates the remaining survivors may have teleported somewhere where we do not know. Although it seems to reference a map we have yet to locate. Are you sure you killed them? No, it's Graham that Rogers. You have the soul cube, just like in the carvings I've been researching. If I'm correct, that cube is our only chance to stop this. No time to explain now. You need to get to the caverns quickly. Take my PDA. It's right there on the desk. It's got security codes for the area and my research logs on it. It'll help. I can't go with you. I need to finish my work here. Good luck.
Er du, er du? Jeg bliver den eneste overlevende, bare så du ved det. Er du er færdig. Lige måde. Oh shit. Nej. Fuck, man. Ingen armer, så er det bare alt liv, der bliver mistet. Ja, det er fuck det. Vi skal bare bruge sådan en på ham. This is the way. Nej, det er simpelthen så dumt. Dumt. Ja, lige præcis. Okay, det var her, jeg startede, ikke også? Ja, lige præcis. Så det var lige en runden om. Åh, kun to skud. Ah, for helvede. Måske hernede. Masser af loot. Man kan ikke skyde uden patroner. No! Stop af, mand. Stop af, mand. Har jeg ikke hørt om den nye corona? Ja, dammit. Vi skal til at vise samfundets sind igen. For helvede. Satan. Ah, fuck, man. Det var bare gangbang split roast, eller hvad fanden det nu hedder. Okay. Det var ikke godt nok. Nej. Oh shit, man. Jeg kan godt selv. Du får sgu også en nævne, det skider jeg skal på. Oh, ikke sådan der. Det er snyd. Nice. Nå, det ser da fint ud. Jeg kan godt bruge lidt grønt. Skal jeg dernede, hva'? Ej, man skal også bare gøre alting til. Use the freight loader to gain access to the caverns entrance. Okay. Det gør vi så.
Alright. Åh, for helvede. Åh, for helvede. Kan jeg kræfte det? Det var nok. Nej. Okay. Det var altså god nok. Jeg skal bare ikke være dræbt af... Fald med at sætte jeres på plads. Ah. I don't care. Du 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 du. Vi skal ikke ind i endetarmen på den der, åbenbart. Hvor fanden skal vi så hen? Where is the freight loader? Are you the freight loader? Okay. Går vi sgu ind? Det er ikke langsomt så let. Præcis, røvhuller. Oh, jeg har sgu en masse skud til den der. Bare en skam, den er så middelmodig nogle gange. Ikke sådan en... Hvor er dens force, eller hvad det så? Mums. Hvad med raketterne? Stadigvæk ingen raketter. Det var da utroligt. Caverns. Cold caverns for bare Tauma. Det er bare uden vand. Nå, godt det ikke var Area 51 eller noget. Okay. Ah, kom hjem, folk. Det er for nemt at have. Ah, kommer der flere? Skulle jeg angribe alle sammen på en gang? Hvad satan? Oh shit. Ja, for satan da. Det var næsten en flyvespark, det var Chuck Norris. Jo, gå væk, gå væk, for helvede. Okay. Ikke mere shotgun.
Hold. Der er vist en, der blev ghostet, og bare sidder og ventede og ventede og ventede og ventede på et svar. Skete der sgu ikke en skid, og bedre end bare. Nej. Fucking... Hvad er nu det hedder? Wrath? Nej. Et eller andet dumt. Shit, mand. Nu slår mig fandme af. Så vi skal ikke have en... Det er jo bare en fælde, eller står over på den skærm. Shit, mand. Så var der kraft, den to. Så var der skubben for en kasse til. Hvad sker der? Er der ikke sker der noget? Nå. Så er det underhave. Nede høj. Vold. Okay, så vi er hernede, og vi kan ikke ud her. Så må vi åbenbart op igen. Det var bare for at få en ammo. Right. Fanden er den skide portal henne? Portal. Vi kan godt prøve. Det skal vi så ikke. Det kan jeg godt hilse at sige. Satan da.
Og det var ikke fordi der var noget herovre, vel? Nej, der var bare murbrokker. Et jordskred er fundet sted. Der må godt komme nogle flere fjender, ellers har jeg kraftigt med en tvivl, hvor fanden jeg skal hen. Hvad? Nu er vi hele vejen tilbage igen. Hvad skal det nytte? Power distribution lock. Activate the surface lift to reach lower levels of the cabins. Det ved jeg sgu da ikke, om jeg har. Er det dig? Nej. Lortunge. Lorteland. Eller hjem til Danmark. Det der, det er jo bare en e-mail. Okay. Det var utroligt. Hvorfor kommer der så mange fjender lige pludselig? Var det bare random encounters? Men det er godt nok mange på en gang. Okay, så må vi jo bare backtrack. For pulet er det pis, mand. Når kraften bliver 70, inden vi er færdige. Er du en knap? En knap? Power distribution? I don't know. Hvor er den fucking lift henne? Eller noget med noget strøm. Er der overhovedet en ledning, man kan se? Puh, der er det. Pis! Oh, nej, jo. Har du for fanden været en stikkontakt eller noget? Bare noget. Tror den der er written? Ja, det må være et eller andet. Okay, okay. Jeg tror, vi har styr på det. Har vi ikke det? Yep. Service lift called to station. Nice. Du er fandme en god dreng. Ah, for helvede. Ikke ham der. Stiger herovre. Er der noget loot? Der kan sgu godt være noget loot derovre. Prøv at skulle lige. Beggars can be choosers. Choosing beggars. Ja, det går nok ved at blive varmt. Fuck, det var nederne der. Bare ingen spredning. Altså det er sådan lidt... Den her, den gør
Bare bedre, generelt bedre DPS, ikke også? Satan, så dumt. Okay. Så leger vi jorden er giftig. Oh shit. Nej. Shit. Oh shit, man. Ja, det skulle være nok. Åh, han sidder sgu da genopbjørnen, det er sgu da rigtigt. Det er kraften værd nok. Nå, er det færdigt. Ah, for helvede. Ah, okay. Sådan op og ned ting. Nej, det er jo ikke set komme, hva'? Satan da. Den gode gamle imp jump. Den kan sgu bare hoppe ind i den der. Hop ind i min pik, kan du. Shit, man. Den havde jeg ikke set komme meget. Dukse dreng. Vent, det der det... Jeg kan se en PFG-celle. Hvor er du? Det er måske senere. Okay. Jeg mener, jeg bare skal hoppe ned, eller hvad? Hvordan har de tænkt sig? Shit. Nej. Hvad med dig? Nå, så kan jeg komme op af igen.
Ja, men for fanden var andre ting, det der. Who are you? Det ved jeg sgu da ikke. You're gonna attract attention and then they'll come. Get out of here now. Take that key card. It'll help you get to the surface. Jeg er også tæt på at flække der. Bare for at være flabet, ikke også? Hvad laver du her? Det er den forkerte afdeling, du er ved. Vi skal over til Delta Labs. Prøv at sgu bare være dagens held i skysovs, ikke også? Få mig bare sådan noget lort tilbage igen. Fuck det der. Cope. Nej. Satan da. Oh, helvede. Ah, der er flere. Shutters, lav gerne bare gardin. Oh shit, man. Okay, fuck det der. Fuck det der. Så må det sgu snart være op over. Åh, helvede. For helvede pis. Sådan der. Åh, for helvede. Slet ikke vågen.
Åh gud. Skal du lege karen for dig? Hvad har de tænkt sig? Så skal den også ned, eller hvad? Fordi jeg skal den vej ind, eller hvad? Okay. Det prøver vi sgu lige. Oh, shit. Prøver vi så ikke. Nej. Hvad fanden har de tænkt sig? Oh shit, man. Vi må sgu regne med, det er rigtigt. Fucking jockey. Lol. Okay, stop af. Var det hvad jeg havde? Oh shit, man. Det var her, jeg kom fra, right? Oh shit. Det er skidt, jeg skal på, man. Hvad fuck er det her for noget? Hvad havde de tænkt sig? LOL! Så kører den bare uden mig. Hvor er det dumt, man. Før med typisk. En eller anden taberprogrammør, der har lavet det her. Bare en lift, som der ikke kan tage personer. Kom så op! Skal jeg virkelig til at bruge noclip igen? Det var bedre.
Er der noget herovre? Nå, fik jeg også næsten brugt 5 minutter skud til den. Er der noget loot? Loot. Det må jeg stå det. Og tage den der. Nice. Sådan der. Caverns 2. Spørgsmålet er den sidste. Det er det sgu nok ikke engang. Det er lige før det bliver en 3 timer lang video der her. Skal jeg fandme også pisse? Det kan jeg jo ikke lige til at sige, mand. For satan da, mand. Okay. Klar med BFG'en. Åh, der var fandme to. Der var fandme to, mand. Okay. Okay. Det er satme ikke for godt det her. Men så må vi sgu da bare bruge den der noget mere. Okay, gå væk og dø. Endnu en keycard. Og så døde man. En fucking mursten, fordi man ikke havde hjelm på, altså. Det var det falske lys.
Nej. Fuck. Okay. Det var sjovt nok, hvis man lige kunne blive resurrected der. Det er godt nok det der. Okay, vi bliver fuldstændig flækket nu, men det var sgu da sindssygt. Jeg har bare en lommelygte klar, så dumt. Okay. Det er lige før, den er svær en boss battle, men der brugte jeg jo også nydekoder. Var der overhovedet mere herovre? Ja, jeg kan sgu bare gå videre. Der er masser af plads. Gå så væk. Vi gemmer. Se hvad der sker. Okay, det håber jeg fandme er løgn det der. Så er der kraftedeme med flere af hende, mand. Fuck. Det er sgu for syret det her. Okay. Noget af den stil. Vi kan godt lige få noget mere liv, der er. Amen, hvad fuck? Hvor kan man tage den frem, hvis den ikke har noget ammunition, vel? Jo. Kommer det brist eller bærer det her pis, mand? For helvede. Fuck, hun er vild, mand. Pyton Olsen. Hun dræber dig med sin fede lår. Nej. Nej. Oh shit, man. Fandt jeg lige en sted? Det kan nok mig. Er du for dum? Du synes, skulle du have mere hjerne end en stor røv, hva'? Jo, man. Vi kan virkelig nakke dem alle sammen. Kan godt lige se, om der var noget ammunition, jeg har gået glip af. Oh,
Ah, fuck. Vi skal nok bare derind, så det kan være fuldkommen lige meget med det. Vi skal også. Fuck det der. Speedrun. Hvad er egentlig den hurtigste speedrun på den her? Er den på 13 timer eller 10? Eller er den måske gjort på 7? Jamen det er helt åndssvagt. Ja, hvad har du troet om mig? Oha, det må være boss battle nu. Jeg får fandme ikke trække det her længere ud nu. Okay. Det må jo stå på raketter og plasma. TV. The UAC is proud to showcase the latest findings on four unique and fascinating artifacts. These tablets were originally discovered in the dig site of Cosmic. Der er lige backpack der. Og så er der en ko, der bliver voldtaget, eller hvad? It's a trap. Kom så. Damn. Ingenting. Så er der boss battle, kom så. Det er noget med, han kan ikke tage almindelig skade, man kan kun dræbe ham med bruge den der togtube på ham tre gange. Så en rigtig gammeldags boss battle. Tre slag, så er han færdig. Åh, shit, mand. Det var sgu da et par kurser, der gjorde sådan en ting. Og det der også. Der er ikke noget her. Ikke noget loot.
blæs. Man skal jo lige huske, den skød med bazooka hele tiden. Bitch, man. No. Virkelig, når man tænker over det. Ingen pinkies. Ingen pinkies. Der er bare maggots og imps. Men ingen pinkies. Det er nok det, jeg er mest skuffet over det her. Hvor det skulle være nu. Lige præcis. Og lige hurtigt. Vi gjorde det fandme. Tak for den her gang. Så blev vi sgu endelig færdige med den her.
Nå, det var så det. Det var sgu da fedt nok. Så kan det godt være, at vi viser lidt Nightmare på et eller andet tidspunkt. Who knows, hvornår. Og så måske nogle mere sindssyge indstillinger til random encounters. Bare sæt den til, skal komme med anden sekund, ikke også? Og så max tid, det er måske 7 sekunder, ikke også? Så har du sgu noget at lave hele tiden. Altså måske sætte den til det dobbelte. Damn boy. Nå, men skal ikke bare sige tak for den her gang, og så kan det være, at vi lige smider en video med Tripang 2 eller Selarco. De der to demoer, jeg har fået prøvet af. Så ellers tjek dem selv ud. Det er rimelig anstændigt. Så ja, tak for den her gang. Hygge og hejsa.